Godmorgen, my internet family. Jeg står i Troelses lejlighed her i København, og jeg har lige fået mig noget morgenkaffe og noget morgenmad. Og her i dag, der skal Ole og jeg, I har mødt Ole her fra pokalfinalen, han er filmmaker, og vi overvejer at starte noget business sammen. Men jeg kan ikke sige for meget om det nu. I kommer til at se mere om det senere i vloggen. Det er ret spændende. Altså, det er sådan... Ja, det bliver rimelig fedt. Så lige nu, der står vloggen og uploader. Og senere... Ja, det kan være, der starter et helt nyt kapitel af mit liv der. Jeg beklager, jeg ikke har sagt noget om det her om så vlog. Men mit liv lige nu, det er bare så... det er så glad, og det er så fucking forfriskende. Hov, der står han faktisk. Hey, what's up? Stjernholm. Ja, måske. Vi står og kigger på nyt gear. Ja, yeah, hvad kan jeg sige? Det er lidt mere pro end vlogging. Er du nede med det, Ole? Er du nede med det? Yes. Det kunne være Max Peder at få fat i det her. De kameraer, vi kigger på her, det er... sådan en her bad boy. Panasonic. Jeg aner ikke, hvad fanden det er for en model af dem. Og så den her. Ja. Så det. Our primary concern at this point should be, where do we go from here? Vi har lige hurtigt fået noget at spise, og nu skal vi tilbage over og kigge på gear. Uta! Okay, jeg tror vist godt, at jeg kan løfte sløret nu for, hvad det er, Ole og jeg, vi har gang i. Helt stille og roligt, så er det en live streaming business af den helt store klasse. Og vi er ved at rigge op for første gang nogensinde, og vi har gang i det hele. Ja, det er fandme spændende. Fandme spændende. Vi har lejet udstyr for 15.000 kroner. Og det er totalt en Hail Mary. Vi ved ikke, om vi får den store opgave, som vi skal lave. Så ja, nu prøver vi. Hvad laver du? Du har sat... Okay, det kan umuligt være min skyld. Der sad forkert propeller på. Det So hold tight, and honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. My life is funny that way, I guess it's good times for a change, cause